du kan gå og stå med herløb. Og vi snakker om den der hjemmeopgave 6 her. Og første opgave, eller selve opgavesættet, opgave 1, handler om den her cykelsti, der bliver anlagt ud på sådan landet. Og så er der 2 gravhøje, punkt B her og punkt E. Og så er det så, at den er armen her ind til punkt B, som ligger cirka her, hvor så bliver en lineær funktion. Opgave A i opgave 1, altså bestemt ved beregning af afstanden mellem punkt D og punkt E, det vil sige der og der. Vi starter med at definere punkt D, der lige her, punkt D lige der, og funktionen F lige der. Så gør vi så det, at vi tager og laver en retning trekant, og de her punkter. Den ene er forskellen i den ene kategori, det er altså forskellen i y-værdi, og den anden er så forskellen i x-værdien. Så vil vi tage vores lærerstilling til at finde afstanden med snus. Og det kan vi så se, at vi har lavet i der. At her har vi punkterne her. Og det er så afstanden 10 gange kravet af 37. Næste delopgave, der skal vi så vise, at linjen L cykelsti kan udtrykkes ved linjen Y alligevel minus 2x plus y. Det vi så gør, det er vi får tangentlinjen, som så er den der lige her. Det vi så gør, det er, at vi siger, at intervallet det starter på B1-koordinat, ved det der, at den rette linje starter. Okay, så er det, vi så siger, at definerer så B1 til x-koordinat til x0, så er den her. F, som vi så bruger, det er altså funktionen fra parammen, vi har lige der før. Okay, så differentierer vi den, og så vend, og så bum, bum, bum. Så giver det, som vi sagde, at den skulle give bum. Og det var så det. Næste sidste del af opgave 1 handler om, at man skal finde afstanden mellem linjen L, som vi definerede i sidste opgave, og punktet D. Når man snakker om en afstand, eller en distance i det her tilfælde, mellem et punkt og en linje, snakker man om en hvilken som helst afstand, men faktisk den korteste. Det har vi distanceformen til at kunne beskrive, hvor i at minus 2 er hældningen af L, og 80 er dens forrykning på y-aksen, imens at D1 er x-koordinatet til D, og D2 er y-koordinatet til D. Og det her udtryk giver os altså distance mellem linjen og punktet. Og distancen er 7 gange kvadrat på 5. Den tredje sidste delopgave i opgave 1 går ud på at finde ud af, hvor mange planter, der skal bruges, når man beplanter hele stykket, der ligger under cykelsti. Når vi snakker om et areal, der ligger under en kurve, så snakker vi om integralregning. Og vi har 2 funktioner, der skal integreres. Vi har linjen L, og vi har den kodede del, parablen. Vi fik faktisk funktionen for parablen tidligere, f af x. Og vi ved, at hvis vi integrerer f af x fra intervallet, der går fra y-aksen til punkt B, så får vi hele det areal, der ligger under parablen. På samme måde får vi arealet, der ligger under linjen x, hvis vi tager integralet af L af x over intervallet fra punkt B, altså dets x-koordinat 20, til hvor at L af x rammer x-aksen, altså 40. Vi får udover det her også at vide, at der skal gøres rede for gravhøjen, der ligger midt i stykket. Og vi får at vide, at gravhøjen kan ses som en cirkel med en radius på 10 meter. Og da vi allerede har fundet hele arealet af stykket under kurven, så skal vi bare subtrahere gravhøjens areal. Og måden du får arealet af en gravhøj eller en cirkel på den tilskyld, det er at du tager radius i anden og gange pi. Og vi fik allerede at vide, at radius af gravhøjen var 10 meter. Ergo må hele arealet af gravhøjen være 10 i anden gange pi.
Så hvis vi trækker det fra vores 2 integraler, så får vi det samlede areal. Det antal planter, der kan være på en kvadratmeter af 2. Og da vi regnede antal kvadratmeter ud lige før, så må hele det forudgående udtryk gange med 2, hvad det antal planter, der kan være på stykket under syvelsiden. I opgave 2 er vi givet en kasseformel beholder uden låg, som der har 2 distributioner. Vi ved, at den kan rumme 120 ton. I delopgave A skal vi vise overfladearealet som funktion A, den findes som A i 0,48 divideret med A plus A her. Vi starter med at skille personer former op henholdsvis overfladeareal og volumen af kassen. Overfladeareal af kassen vil være lige A i n plus 4 gange H gange E. Og volumen af kassen vil være lige med A i n gange H. For at finde forskriften skal vi starte med at indsætte den bevis, som vi gør, som er 0,12 meter i tredje for volumen. Og det kan vi så omskrive som et udtryk for H. Så H er lige med 0,12 divideret med A. Det her udtryk kan vi nu indsætte på H's plads i overfladearealets form. Så det vil sige, at i overfladearealets formel har vi at A er lige med A gange A plus 4 gange 0,12 divideret med 2A i n. A i n var gange A. Når man forkorter det, giver det så A lige med 0,48 divideret med A plus A i n, som var det, vi skulle finde. I delopgave B skal vi bestemme A og H, således overfladearealet på næsten. Det kan vi gøre ved at bruge udtrykket som før som en funktion. Så A er lige med, ja, det ved jeg før. Så gør det, så får du den her super fancy graf, der viser overfladearealet som en funktion af størrelsen af A. Vi kan så se på den her graf, der hvor overfladearealet er mindst, så det vi gerne have, er et sted mellem 0 og 1. For at finde det helt præcist, kan vi differentiere funktionen og sætte funktionsværdien til noget. Det burde give os alle eventuelle minimum og maksimumspunkter på funktionen, og vi finder det sted. Alle de steder på funktionen, hvor der ikke er nogen kant. Det ved vi nu er 0,62. Så vi ved så, at A er lige med 0,62. Så for at finde på, så er det bare at sætte vores nu kendte A-værdi ind på L's plads i volumenformen. Og det er ved, at der har lysevolumen. Vi finder så, at A er lige med 0,62, H er lige med 0,31, og at overfladearealet vil være lige